på vinterudflugt her fra Djursland den 28. januar 2014. Vi skal ud og se på Langsø, en skovsø i Løvenholmskovene. Og der kører vi igennem et område med statshusmandsbrug her på det centrale Djursland. Der blev oprettet 8.000 af de her husmandsbrug som udstykninger fra herregårdene mellem 1919 og 1967, hvor folk fra små på og kår kunne få en slags lejet ejerskab i en aftale med staten til et stykke jord med et statshusmandsbrug på. Mange af dem er ikke så genkendelige i dag, fordi de er bygget til med udbygninger og tilføjelser, men i sin tid var de lavet fuldstændig ens over en arkitektonisk skabelon, små statshusmandssteder, udstykninger fra herregårdene. Men det vi skal ud og se, det er altså Langesø i Løvenholmskoven på Djursland, som er den en ud af tre større skovsøer på Djursland. De to andre ligger i Skramsø plantager, og det er Langesø og Øjesø i nærheden af Tirstrup Lufthavn. Men foreløbig så kører vi her i Georgsminde i nærheden af Djurs Sommerland på Djursland forbi det her statshusmandsbrugsområde. Og lige hernede for enden af vejen er der en kilometers penge ind til Langesøen, en skovsø i Løvenholmskoven, som er en perfekt vintergåtur. Jeg kommer nok til at stille bilen ned for enden af vejen og så gå ind i skoven. Der har været et par solide efterårsstorme i efteråret 2013, og der er væltet en del træer, blandt andet stormen Bodil, som det fremgår her af den her skovvej, der normalt er tilgængelig, men nu har væltet lærketræer ind over sig. Og Løvenholmskoven er sammen med Fjeldskov, Danmarks syvende største skov. På Djursland er der ligesom en ring af skove, hvor Emmesbo og skove i det nordøstlige hjørne ligesom er den øverste del af ringen, og Løvenholmskoven med Fjeldskov er den midterste, og Skramsø plantage nede i Molslandet er den sydligste del. Og hvis man regner det som et samlet skovområde, så jamen, så er det Danmarks største. Men altså, den her ring er knap nok sammengroet. Fra den nordlige del er der en fri vandring af en sten- eller krondyrbestand ned i den midterste del. Løvenholmskoven og Fjeldskov. Men forbindelsen til den sydlige del af Skramsø Plantage er lige knap nok etableret. Der er nogle markområder. Så kronhjortene vandrer mellem den midterste og den nordlige del, men ikke til den sydlige del. Der er sådan en fin beplantning her på venstre side af noget nær perfekte rødgraner, dejlige lige stammer på vej ned til Langsø. Noget af det spændende ved den her sø, det er om der er fisk i den. Det er i hvert fald helt sikkert, der bliver ikke fisket særlig meget, men det vil være en sådan ud fra normal standard er en typisk øre, nej ikke, jeg slutter mig, en typisk abbor og gedesø, men jeg må indrømme, jeg ved ikke, om der er fisk i den. Jeg ved bare, at den er meget ubefisket. Det er en skovsø, og det vil sige, hvis man ikke har et kort, jamen, så finder man den ikke, og dermed er der ikke særlig mange, der kender den midt i Løvenholm skov. En af den er det, der hedder Georgsminde. Skoven her er sådan en blandingsskov, hvor der dels er løvskov og sitka-graner her og rødgraner. Det sjove ved at gå i
sne, det er jo blandt andet, at man kan se dyresporene, hvor Mikkel Ræv her har været på tværs for inden for de sidste 24 timer eller sådan noget. Rævspor. Men videre. Nu er opgaven at finde Langsø her i Løvenholm Skov. Den er enten på venstre eller højre siden. Jeg har været her før for 10 år siden, så må ikke jeg finder den. Jeg er stadig ikke på jagt efter Langsø. Der står et fint gammelt egetræ der. Jeg håber, vi kan finde den. Jeg snakkede lige med en mand, der sagde, at det var til venstre, men jeg kan ikke lige få til at passe mig over. Nu har efterhånden gået rundt i den her skov temmelig længe og set mange interessante ting. Bortset fra Langsø, som var det, jeg gik efter. Og jeg var faktisk også ved at fare vild på et tidspunkt, hvor jeg til min egen overraskelse mødte mine gamle fodspor. Her er der så skrabemærker af min hjortevild, der har skrabet ned i bunden efter æren eller bog. Men jeg tror nok, at vi har Langsø, som jeg er kommet for at se lige præcis her. Yep. Her har vi Langsø. Den har puttet sig godt for mig. Jeg er gået langs midten uden at kunne ramme den. Men her har vi denne fine skovsø, som er fredet, eller i hvert fald ligger i den Natura 2000 område, som er et af ca. 250 områder i Danmark udvalgt som særligt europæisk beskyttet område, naturområde. Og grunden til det er, så vidt jeg kan læse mig til på nettet, at det er en brunvandet sø, som ikke er så en almindelig søtype i Danmark. Brunvandet vil sige er synonym med lettere surt eller surt vand. En smal sø. Den er 100-150 meter bred og cirka 1,5 km lang. Og jeg er åbenbart gået på østsiden af den, og så er jeg nok gået forbi den. Man kan se, der er et eller andet dyr her, der rutinemæssigt går langs søbredden. Men det, der sådan ud fra en lystfiskerbetragtning er interessant, det er, at den er tilgængelig. Og desværre kan jeg altså ikke sige tilgængelig. Det vil sige, at man kan fiske på bredden her. Man kunne sidde med en hyggelig orm og kaste ud og med et flod og se, om man kunne fange en abbor. Det, der ligesom kan være problemet, det er, hvis vandet er ikke bare lettere surt, men meget surt. For så er det for surt til de abborre, som vil være typisk at fange i en sø som af den her type. Men det burde komme an på et eksperiment. Jeg ved ikke med fiskeret og sådan noget, hvordan det er med det. Men jeg tror i hvert fald overhovedet ikke, der er nogen, der fisker her. En interessant sø. En fuldstændig ren skovsø. Der er ingen bebyggelse eller noget omkring. Og vandet er også beskrevet som meget rent og næringsfattigt. Lange sø. Denne ekspeditions formelle formål. Jeg tør ikke gå ud på den. Vi har haft en 10 dage med ret stiv østenvind. Og frostgrader ned omkring 2-3 minus 1 frostgrad. Og det er først her i løbet af de sidste døgns tider, der er kommet sne af betydning. Men jeg skal ikke ud på den sø, selvom man sikkert kan bære.
Men ikke en sjæl har gået på den, og ikke en sjæl har været her. En meget, meget spændende sø i Løvenholm Skov på Djursland. Det er Løvenholm-fonden, der ejer skoven her og søen. Og jamen altså, der burde jo nok være en skovfod, man kan undersøge, om man kan fiske. Det, man konflikter med, det er jo nok jagtinteresser, hvor jæger måske vil være lidt lorende ved, at der er folk, der bevæger sig rundt i skoven her, selvom alle vejene er frit og offentligt tilgængelige. Men absolut en ekspedition ved at få entreprenente lystfiskere, der vil prøve at fiske et nyt sted i Danmark, som er ubefisket. Men man må jo starte med at finde ud af, om man kan få lov, og der kan man jo forsøge at henvende sig til en skovfod i Løvenholmskoven. Og måske se, om man kan betale sig fra det. Altså, de har i hvert fald ordninger med ryttere, der må ride i skoven, får et ridekort, så måske kunne man også snakke og betale sig til noget med noget fiskeri. Slut fra Langesø i Løvenholmskoven på Djursland.